Det var en helt almindelig eftermiddag. Lulu stod foran spejlet med en hårbørste som mikrofon og sang lavt. Twinkle, twinkle, men ikke for højt. Nogen hører mig måske. Kalle, hendes bedste ven og blå kanin med stjerner på pyjamasen, rakte hende en seddel. Kære Kalle og Lulu, I er udvalgt til at optræde på stjernescenen i aften. Kom hvis I tør. Lulu gispede. Stjernescenen? Men hvad hvis jeg synger falsk? Kalle smilede. Den bedste stemme er den, man tør bruge. Buf, værelset begyndte at blinke som discolys. Deres seng blev til en scene. Puderne blev publikum. Og foran dem et kæmpe rødt tæppe og 1000 stjerner over scenen. En brilleabe med butterfly og headset kom løbende. Velkommen stjernedue. Scenen er jeres om 5 minutter. Lulu begyndte at ryste. Hvad hvis jeg glemmer teksten? Kalle tog hendes pote. Så synger vi videre sammen. Showtime. Tæppet gik fra, og foran dem sad ikke kun bamser og katte, men også små drager, mus og selveste måneprinsessen. Kalle startede med et beat. Du behøver ikke være perfekt, bare være dig. Lulu tog en dyb indånding, og da hun sang, kom ordene fra hjertet, ikke fra hovedet. Publikum klappede. Børn begyndte at synge med. En kaninunge i forreste række grinede. Endelig nogen, der lyder som mig. Lulu Elo. Det er ikke fordi vi lyder perfekte, det er fordi vi lyder ægte. Budskabet. At synge handler ikke om at imponere. Det handler om at dele glæde, mod og følelser. Da showet var slut, regnede det med glimmer fra himlen. Måneprinsessen krammede dem og sagde, jeres stemmer har vækket stjernelyset i mange børn i aften. Buf, de vågnede i sengen igen. Alt var stille, men på dynen lå der en lille mikrofon, lavet af månestøv. Lulu smilede. Jeg tror, jeg tør synge højt i morgen. Kalle blinkede. Og jeg laver beatbox, sagde Kalle.